Rasmus. Hej Rasmus, jeg hedder Robin, og jeg har lavet en overraskelse i din by. Okay, så en overraskelse. Ja, en stor en, der kommer til din by. Okay, det lyder da meget fedt. Jeg kan love dig, det er det bedste, du nogensinde har set. Det glæder jeg mig til at se. Når jeg tæller til 10, så kommer overraskelsen. Ej, godt lige nu. Selvfølgelig. Okay, begynd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1. 1. Kunne du lide overraskelsen, eller den ramte dig? Hvem er du? Jeg tæller ned fra 30, og hvis du ikke ligger på, stør du. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 4, 3, 2, 1. Let's have a break.